200 udsagnsord, dansk-arabisk, dag 17. At forstå. Afhamu. Jeg forstår. At fortsætte. Astamirru. Jeg fortsætter. At fortælle. Ukhbiru. Jeg fortæller. At forvente. At tawaqqa'u. Jeg forventer. At frygte. Akhafu. Jeg frygter. At følge. At ba'u. Jeg følger. Jeg følger. At få. Ahsulu. Jeg får. Jeg får. At gifte sig. At tasawwaju. Jeg gifter mig. Jeg gifter mig. At give. U'ti. Jeg giver. Jeg giver. At glemme. Ansa. Jeg glemmer. Jeg glemmer. At grine. At haku. Jeg griner. Jeg griner. At græde. Abki. Jeg græder. Jeg græder. At gætte. Uhamminu. Jeg gætter. Jeg gætter. At gøre rent. Unadivu. Jeg gør rent. Jeg gør rent. At gå. Athabu. Jeg går. Jeg går. At gå ind. At holde. Jeg går ind. Jeg går ind. At gå ud. Akhruju. Jeg går ud. Jeg går ud. At hade. Akrahu. Jeg hader. Jeg hader. At have. Ladeya. Jeg har. Jeg har. At have brug for. Ahtaju. Jeg har brug for. Jeg har brug for. At hjælpe. Usa'idu. Jeg hjælper. Jeg hjælper. At holde. Amsiku. Jeg holder. Jeg holder. At hoste. As'olu. Jeg hoster. Jeg hoster. At huske. At tadakkaru. Jeg husker. Jeg husker.
at høre. Asma'u. Jeg hører. Jeg hører. At håbe. At håbe. Amulu. Jeg håber. Jeg håber. Jeg håber. At informere. At informere. Ørlimu. Jeg informerer. Jeg informerer. Jeg informerer. At indsamle. At indsamle. At smage. Jeg indsamler. Jeg indsamler. Jeg indsamler. At invitere. At invitere. At og. Jeg inviterer. Jeg inviterer. Jeg inviterer. At kende. At kende. A'rifu. Jeg kender. Jeg kender. Jeg kender. At kigge. At kigge. Anzuru. Jeg kigger. Jeg kigger. Jeg kigger. Jeg kigger. At klage. At klage. Ashku. Jeg klager. Jeg klager. Jeg klager. Jeg klager. At koge. At koge. Ørli. Jeg koger. Jeg koger. Jeg koger. Jeg koger. At komme. At komme. At jeg kommer. Jeg kommer. Jeg kommer. Jeg kommer. At kontrollere. At kontrollere. At tahakkamu. Jeg kontrollere. Jeg kontrollere. Jeg
kontrollere. Jeg kontrollerer.